Mariager. Stadig rosernes by og hjemsted for Mariager Kirke, der udvendigt stort set ser ud, som den har gjort de sidste 221 år. Men indvendigt er der sket en markant forandring. Kirken har nemlig fået et helt nyt orgel. Det er bygget af den franske orgelbygger Bernard Aubertin og har 46 stemmer mod det tidligere orgels 14 stemmer. Kimen til det nye orgel blev lagt for omkring 10 år siden, fortæller menighedsrådsformand Peter Torbøl. Jamen, den opstod ved, at vi havde fået ansat nogle få år før en organist, der hedder Michael Ustrup. Og han kunne jo se, at den her kirkes akustik simpelthen var utrolig velegnet til koncertbrug. Og så var det jo en meget synd, at vi havde et orgel med kun 14 stemmer. Og derfor så sagde han en dag, at det var ærgerligt, at vores orgel spillede så godt og var så nyt, fordi så kunne man ikke få det skiftet ud. Og så kom jeg til at sige, at det kunne da være spændende, så se om det ikke kunne lade sig gøre alligevel. Det franske orgel har kostet 12,5 millioner kroner. Halvdelen af beløbet er skaffet ved lån og salg af det gamle orgel, og den anden halvdel via en donation fra AP Møllers Almene Fond. Og orglet er blevet godt modtaget. Jamen, det er blevet modtaget ovenud, godt vil jeg sige. Og jeg har kun hørt, at folk er blevet begejstrede og roste også folk. Nogle der har været skeptiske før, men jo, det, og jeg var meget selv meget spændt, fordi nu er jeg jo ligesom garanteret, at der skulle komme et fantastisk år, og så både se det og så høre, når det blev færdigt. Det var over mine forventninger, det vil jeg sige så. Det nye år er det tredje på bare 150 år, men kirkens historie går selv sagt meget længere tilbage. I 1446 blev der oprettet et birgitinerkloster i Mariager, og byen fik egentlig først sit navn efter klostrets etablering. Klostret rummede både nonner og munke, der dog levede fuldstændig adskilte og blev i løbet af de kommende år en stor jordbesidder. Klosterkirken stod færdig omkring 1480, men efter reformationen forfaldt den, og i 1788-89 blev 4/5 revet ned og kirken ombygget til sin nuværende form. At det imponerende orgel har fået et barokinspireret udseende, skyldes en klar målsætning og en stålsat vilje hos både menighedsråd og den nedsatte orgelfond, for der var røster fremme om, hvorvidt orglet skulle have en mere nutidig og moderne udformning. Jo, det er sådan, vil danske arkitekter jo tegne et orgel, og de godkendte myndigheder ville faktisk helst have sådan et moderne orgel, og det ville vi bare slet ikke. Vi synes, det ville ødelægge sådan en middelalderkirke. Og derudover så ville den orgelbygger, som vi valgte, han ville aldrig nogensinde bygge sådan en orgel. Han har været med til at tegne alle sine egne 45-46 orgler. Det er kun anden gang, at der kommer et fransk orgel til Danmark, og det er fra Bernard Aubertins side tænkt som et musikinstrument og ikke en kopi af et eksisterende orgel. Det er bygget i egetræ og består af 3054 håndlavede piber og 3 manualer. Pibeinddækningerne er belagt med bladguld, og der er blandt andet blevet plads til Birgitta-symbolet, der ses til højre. Hele orglet er efterfølgende bemalet med en barok-inspireret marmorering. Jamen det har været en lang proces, for i starten der var franskmanden jo ikke enig i billedet, så det har taget noget tid at finde ud af, hvad det var, vi ville have. Og det har sådan været en proces, og vi tog en 3-dages tur til Frankrig for dem for at undersøge den her franskmand, inden han kom ind i billedet og var med i udbudsrunden. Men vi har ikke fortrudt det, selvom det har været også vanskeligt at arbejde med en franskmand. Men resultatet har været alle anstrengelserne værd. Absolut, og mere end det. Det har virkelig været det hele værd. Det vil jeg gerne gøre en gang til. Og skulle vi så ikke lade orglet få det sidste ord, eller rettere de sidste toner, her frembragt af kirkens organist Michael Ustrup. Film skal ses i biografen, Aubertin-orglet skal høres i Mariager Kirke.